medier på den måde. Så i kraft med, eller i takt med, at de mennesker, politiet skal forsøge at få kontrol over, de er blevet bedre bevæbnet, så er politiet også blevet det. Ja, det kan man sige. Man kan også sige, at det måske også handler om ligesom at... Altså, der er jo også noget med, hvad der er af teknologi. Altså, jeg tror nogle gange, det der med at vente om at sige, at de kriminelle er blevet værre, så derfor skal vi også have peberspray. Altså, jeg tror ikke nødvendigvis, det har noget med det at gøre. Det har også noget at gøre med, at man forsøger at kunne gribe ind på måder, som er uskadelige. Det har nok også noget at gøre med, at tingene går meget hurtigere, end de er gået tidligere, i forhold til at skulle gribe ind over for psykisk syge eller sådan noget. Så jeg tænker, at det også har noget at gøre med, at politiet ikke er så godt kendte, lokalt kendte. Det vil sige, at man ved ikke, hvad man griber ind over for, og derfor er det vigtigt at have noget, som er så lidt indgribende som muligt, så man ikke slår folk ihjel. Mikkel Jarle Christensen, tak fordi du har kogt 400 år ned til cirka en halv time her i formiddag på 4. Det er en bedrift i sig selv, og det er altså din Ph.D.-afhandling, vi har fået essensen af her, ikke? Jo, jeg ved ikke, om det er essensen som sådan, men det er i hvert fald elementer fra en afhandling, som også er blevet sådan god. Ja, det er et uomhjerteligt medie. Vi er nødt til at klippe en hel og skære en to hist og pist. Tak fordi du kom. Det var en fornøjelse. Du var den, der bar mig gennem morgentoget.